Så far, så optager jeg, at vi skal smadre My Little Ponies. Og der vil jeg skulle tæske My Little Ponies med, du. Og du døde også. Yes. The king of DK was slain by a pink rainbow. De boksede mig ind. The pink rainbow unicorn. Pink fluffy unicorn dancing on rainbow. Tæsker My Little Ponies. Det går da meget godt, ikke far? Udover at vi bliver tæsket på. Skal jeg ikke have smage mere? Du får ikke noget at live mig op, jeg kan gøre det nu. En fluffy unicorn dancing on rainbows. Fuck, jeg skal væk herfra. Må du gøre? Yes, bare lad bare. Endnu en gang tæsker My Little Ponies. Ja, det kan ikke hjælpe med det der, far. Jeg faldt. Så det var du heller ikke. Seriøst, du larmer. Han kommer i morgen. Det er ham, der lærer hende at synge. Nej. Tilbage. Han bliver sådan en kolerøver. Smadrer du med joystick, så bliver jeg sur. Hvorfor sidder man med joystick? Fordi hun sidder på PlayStation 3. Hvorfor sidder hun på den? Eller, det gør hun ikke. Hun sidder og stiller Netflix på den. Hvordan kan jeg... Jeg kommer nemlig derfra. Der er skruer i.
I'm back. Vi har lige fået power-ups, Pejleren. For hvad? Power-ups. Når vi spiller på 75, bliver vi da bare nødt til at gennemtæske alting for Ja. at være sikker på, at vi kan nå det. Nej, det er bare at gå efter de gule og blå, men her der kan du ikke rigtig gå efter de gule og blå, for man kan ikke se, hvad der er hvad. Normalt rift 75, der kan du godt se, hvad der er forskel på, men det kan du ikke på de her pisdyr. Nej, det er det. Men vi når den ikke til tiden, det tror jeg altså ikke. Nå, Jeg tror ikke, vi når den til tiden. sgu ikke så meget som jeg dør. Havde du spillet alene, kunne du nok godt. Så er det heller ikke en ren og skær held, det var. Har du siddet og spillet den et par gange? Nej, det var første gang der om morgenen, der stod op. Åh. Stiller mig lige her i hjørnet. Der er gul og blå. Ja, jeg skal lige tilbage til byen en gang og have lavet, hvad jeg giver det. 72.000 koster mig. Og det er streger. Jeg skal komme efter, der skal jeg. Og så fik vi stået. Hold da op. Det var fordi jeg skyndte mig at gå herop. Jeg står bare her og venter 30 sekunder. Skulle du se julefrokosten til klassefesten? Du sprang den gule overfor. Det er da tæt på, er det ikke for? Eller hvad? Sådan der. Når vi har spillet den her færdig, far, skal jeg lige ved. Yes. Hvad skal I også i aften? Det ved jeg faktisk ikke.